Det her er vores produkt, og med det vil vi gerne vise, hvordan kommunikationen har været gennem tiderne. Den første kommunikationsform over længere distancer var en budbringer, der løb et maraton med budskabet om, at perserne havde vundet den første perserkrig. Da han var nået frem, døde han på stedet. Indianerne trænede i at forme røgskyerne fra et bål ved hjælp af et tæppe. Formen og intervallerne afgjorde betydningen. Signalerne blev brugt i både krig og til beskeder om jagtbytte. Indianerne havde ingen kodebog, så signalerne kunne kun bruges til i forvejen aftalte signaler. En anden metode at bringe meddelelse rundt på var brevduer. Den specielle race af duer hedder Columba domesticus. Den bringer meddelelser bundet til dens ben eller en speciel rygsæk. Brevduen har fløjet med meddelelser for mennesker i mange tusind år. Brevduen er mest kendt i kapflyvning. Den kan flyve 120 km/t. Den bruges også i militæret til at bringe vigtige meddelelser rundt i krigszonerne. Da englænderen Samuel Morse i 1837 fandt på at sende signaler ved hjælp af lys og lyd, gav det helt nye muligheder for at kommunikere over store afstande. Morses alfabet blev hurtigt udbredt over hele verden, hvor skibsfarten og mange andre fik glæde af det. Brevet er en fysisk skriftlig meddelelse, der sendes til en anden person. Inden for postvæsenet betegner man brevet som en forsendelsesart. Brevet er en langsom kommunikationsform, da det kan gå alt fra en måned til en dag, før man modtager det. Et brev er til fordel for mailen, når særligt er det modtaget, da det er sendt til dig personligt. Vi lukker det op og læser det med det samme. De første telefoner blev opfundet i 1860 og var de såkaldte magnettelefoner, ofte kaldt M-telefoner. Kendetegnet ved telefonen var, at telefonen skulle have sit eget batteri indbygget, derved fik de navnet lokaltelefoner. Dengang skulle man ringe til en telefoncentral, som den abonnent hørte under. Her skulle man fortælle, hvem man ville ringe til, og så satte de såkaldte telefonistinder ind på den rigtige linje, så man kom til at snakke med den rigtige person. I stedet for at rende rundt med en stor computer for at sende mails, blev sms'en opfundet. Den 3. december 1992 blev den første sms sendt af Neil Papworth. Det gjorde han fra teknologivirksomheden SEMA til direktør Richard Jarvis hos Vodafone. I starten var der ikke ret mange, der syntes, det var en god idé. De syntes, det var meget nemmere at ringe, nu når man alligevel havde mobilen i hånden. Så det var en god idé på det forkerte tidspunkt, men den blev samtidig mere og mere populær. Internettet er en af det 20. århundredes vigtigste opfindelser. Internettet har stor samfundsmæssig betydning, især på området kommunikation. Facebook kan man bruge til at holde det sociale netværk ved lige og spørge til råds ved venner og bekendte. Skype er et godt program til videochat, og det er også en god måde at komme i kontakt med hinanden på og se hinanden på, hvis man har familie i udlandet.